vi har tit lavet grin med det her med, at hvis 3. verdenskrig bryder ud, jamen så kunne man bare blive i Glumsø, for der er, hvad man har brug for. Jamen, vi er flyttet tilbage til Glumsø, fordi at jeg oprindeligt kommer fra Glumsø. Og så mødte jeg Peter og flyttede til København med ham. Og så fandt vi lige pludselig ud af, at det der netværk, som Glumsø har, det havde vi rigtig meget brug for. Så vi flyttede tilbage til Glumsø for at være tæt på venner og familie og nærområdet. Det at være barn i Glumsø, det er jo sådan fedt, fordi at alle ens venner, de er tæt på, og det er let at komme frem og tilbage. Og skolen, den ligger også tæt, så det er også meget nemt at komme derover og hjem igen. Jeg kan i hvert fald tydeligt se som tilflytter, at dens areal er næsten blevet fordoblet, fordi der kommer så meget nytilflytter til. Der er nogle store områder, som faktisk er nybyg. Og det er altså rimelig rart at se, at der er folk, der er stadig kender Glumsø, og vil komme til Glumsø og så bygge nye også. Og så tror jeg også, at det her rejseleden har også gjort rigtig, rigtig meget. Det var en gammel kro, som nu er café og kulturhus, og de gør virkelig også et stort stykke arbejde. Og samarbejder også med biografen, hvor der er sådan noget koks, som det hedder, med sommerarrangement. Så er der boder oppe i byen, og der er åben air nede ved søen. Og oven på rejserleden har man lavet noget, der hedder Loftværket, hvor man også får fat i alle mulige personer, som har lyst til at undervise i noget, eller et samlested, altså mødested. Man prøver ligesom at få alle med. Det, at der er nogle frivillige kræfter, som virkelig gør noget for Glumsø, det gør jo, at der er noget liv her, og der er nogle tilbud, som man kan benytte sig af. Altså det her med, at stationen er her, det er jo en kæmpe, kæmpe fordel. Fordi at det åbner op for nogle muligheder i forhold til, at man nemt kan komme frem og tilbage. Toget herfra så til København, det tager cirka 50 minutter. Og så er det jo billigt herude også. Vi kiggede for et par år siden på sommerhus, og var sådan, at vi skulle købe sommerhus, eller vi skulle købe en ferielejlighed i København. Og fandt ud af, at det er samme, som vi har givet for vores hus hernede. Der kunne vi få en toværelses lejlighed i København. Så man får rigtig meget for penge hernede også. Noget af det, der også er rigtig, rigtig fedt ved Glumsø, det er jo naturen her omkring. Vi har jo både søen dernede, og den bliver brugt flittigt af skolerne til skolens motionsløb og af alle andre. Altså jeg tror, man kan ikke gå en gang rundt med søen uden at møde halvdelen af Glumsø. Og så er der jo også oppe i skoven, hvor man jo også kan gå igennem. Så ja, der er flere ruter, man kan løbe deroppe. Rigtig, rigtig flot sted. Ja, hundeskov også. Hundeskov. Der er hundeskov heroppe, og der er også hundeskov uden en anden skov. Så der er det tæt på skov og natur også. Og jeg må gå hen til en af mine legekammerater selv. Og det er bare sjovt at være og bo i Glumsø.